Undskyld, kan du hjælpe mig et øjeblik? Ja, selvfølgelig. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg leder efter ris, men jeg kan ikke finde dem nogen steder. Risene står i gang nummer 4, lige ved siden af pasta og nudler. Okay, jeg må have overset dem. Har I forskellige slags ris? Ja, vi har jasminris, basmati-ris og fuldkornsris. Hvad er forskellen mellem jasminris og basmati-ris? Jasminris er lidt blødere, og basmati-ris er længere og mere løse. Så tror jeg tager jasminris. Jeg skal også købe nogle grøntsager til aftensmad. Grøntsagerne ligger i den afdeling derovre. Har I friske tomater i dag? Ja, vi fik en ny levering i morges. Perfekt. Jeg vil også gerne købe noget brød. Bagerafdelingen ligger bagerst i butikken. Har I frisk rugbrød? Ja, vi har flere slags. Har I også økologisk mælk? Ja, den står i køleafdelingen. Jeg prøver at spise lidt sundere. Det er en god idé. Har I nogle gode tilbud i dag? Ja, der er tilbud på yoghurt og ost. Hvor meget koster yoghurten? Den koster 10 kroner per bager. Tak for hjælpen. Velbekomme. Ha' en god dag. Returnering af en vare. Hej. Jeg vil gerne returnere denne vare. Selvfølgelig. Hvad er problemet? Jeg købte den i går, men den virker ikke. Har du kvitteringen? Ja, her er den. Tak. Vil du have en ny vare? Eller pengene tilbage? Jeg vil gerne have pengene tilbage. Det er i orden. Betalte du med kort? Ja. Så sender jeg pengene tilbage til dit kort. Hvor lang tid tager det? Normalt 1 til 2 dage. Tak for hjælpen. Klage over et dårligt produkt. Hej. Jeg vil gerne klage over dette produkt. Hvad er der galt med det? Yoghurten er allerede dårlig, men den udløber først i næste uge. Det beklager vi virkelig. Kan jeg få pengene tilbage? Ja, selvfølgelig. Skal jeg vise kvitteringen? Ja tak, det hjælper. Her er den.
Tak, jeg refunderer pengene. Med det samme. Tak for hjælpen. Problem med betaling. Det bliver 214 kroner. Jeg betaler med kort. Sæt venligst kortet i terminalen. Den siger, at betalingen ikke gik igen. Prøv igen, nogle gange sker det. Nu virker det. Ja, betalingen er godkendt. Tak. Her er din kvittering. Hav en god dag. Fejl i prisen ved kassen. Undskyld, jeg tror der er en fejl i prisen. Hvad er problemet? På hylden stod der 25 kroner, men i kassen koster den 35 kroner. Lad mig lige tjekke det i systemet. Ja, tak. Du har ret. Prisen på hylden er 25 kroner. Så hvad gør vi? Jeg retter prisen. Med det samme. Får jeg så pengene tilbage? Ja, jeg refunderer de 10 kroner til dit kort. Mange tak for hjælpen. Selv tak. Undskyld fejlen. Tak fordi du lærte dansk med mig i dag. Vi ses i næste video.